Jamen, så vil jeg gerne sige velkommen til denne spørgetime, torsdag den 5. juli 2018. Og jeg er jo meget spændt på, hvad for nogle spørgsmål, der dukker op. Så jeg vil bare høre, om der er spørgsmål fra salen, og jeg får et tegn. Den er god nok. God. Here we go. Yes. Mit spørgsmål gælder, om Martinus har udtalt sig om, når vi inkarnerer den ene gang jo efter den anden, så vidt jeg ved, om vi skifter køn, ja. Eller gør vi? Ja, når jeg siger ja, så betyder det bare, at jeg har hørt, hvad du siger. Jeg har akustisk hørt, hvad du siger, og jeg har også indholdsmæssigt forstået, hvad du siger. Så siger jeg bare ja. Og så. Men altså spørgsmålet, er det længere spørgsmålet? Nej. Okay. Så spørgsmålet går kort og godt på, om Martinus mener, om man kan skifte køn imellem to inkarnationer. Det er spørgsmålet. Og så sagde jeg bare ja, fordi jeg har hørt spørgsmålet, men altså indholdsmæssigt, nej, det kan man ikke, ifølge Martinus. Ikke imellem to enkelte inkarnationer. Martinus, han har jo taler om meget store kredsløb. Han taler om spiralkredsløb. Og man har det samme køn i et spiralkredsløbs dyrerige. I hele dyreriget har man det samme køn. Men hvis man er hunkøn i denne spiral, så vil man blive hankøn i næste spiral. Så vil man gå fra i denne kvinde, i denne spiral, at være kvinde, til at blive en maskulin klode, og til at blive et feminin solsystem, og til at blive en maskulin galakse. Så der er balance i det. Men man skal jo bare se nogle umådeligt store kredsløb. Og mig bekendt er det jo ikke andre end Martinus, der i verdenslitteraturen har beskrevet de her spiralkredsløb. Så det er jo nogle enorme kredsløb. Så man kan kun se det her skifte mellem kønnene. Og det her med kønsskifte, det er baseret på sult og mættelse. Der er ikke en eneste ting, der er så god, at man ikke kan blive mæt af det. Det var engang, jeg spiste Othello-lavkage hver søndag eftermiddag. Hver søndag eftermiddag sammen med min kæreste. Så rejste hun væk. Så når jeg gik ned til bageren om søndagen, så synes jeg, at man kan ikke bare sige, at man skal have et stykke Othello. Så jeg blev ved med at købe to stykker Othello. Og så også nogle gange, når der var gæster, så købte jeg en helt stor Othello-lavkage. Så blev det en halv til overs. Så begyndte jeg at spise Othello-lavkage til morgenmad og sådan noget. Men det endte med, at jeg blev mæt af Othello-lavkage, selvom det var godt. Der er ikke den ting, der er så godt, man ikke kan blive mæt af det. Og man kan blive mæt af at være et maskulint væsen, og man kan blive mæt af at være et feminint væsen. Og Martinus definerer den maskuline pol som polen for udsendelse af energi, og den feminine pol for polen for modtagelse af energi. Og så er det jo nogle gange, man synes, det er spændende at have initiativ og bestemme og have magt og være udfarende osv. Og det er jo så det maskuline princip, men det kan man også blive mæt af. Og så begynder man så at længes efter det modsatte. Og kvinderne, de kan også blive mæt af at være modtagende og være passive osv. Det ser man jo på hele rødstrømpebevægelsen og MeToo-bevægelsen osv. Man kan se, at der sker noget der, at det er ved at være en mættelse af den feminine rolle. Og der er også nogle mænd, som er begyndt at forberede sig på, at de skal være planeter i næste spiral. De er allerede i det her liv ved at træne sig op til klodeformen. Men altså, sådan rent seksuelt set, så viser statistikken også, at kvinder, når de har seksuelle drømme, så drømmer de om, hvad der bliver gjort ved dem. Altså, hvad partneren gør med dem. Og hvis det er mænd, der har drømme, seksuelle drømme, så viser statistikken altså, at de drømmer om, hvad de skal gøre ved partneren. Og det er jo klart, at det afspejler lidt af det maskuline og det feminine. Hvad skal jeg gøre ved min partner? Og hvad skal min partner gøre ved mig? Men nu er vi meget tæt ved dobbeltpoletheden. Og da jeg kom til København der i hippietiden og studenteroprørt og så videre, så begyndte drengene også at kunne gå med lang hår. Men noget af det mest fantastiske, det var jo sådan, hvis man var ude og danse et sted. Hvis man var heldig, så kom der en pige hen og bød mig op. I gamle dage ude i forsamlingshuset, så sad drengene ned langs den ene væg, og pigerne ned langs den anden væg, og hende kunne jeg godt tænke mig at danse med. Men jeg var alligevel så generet, så jeg vinder, for jeg var ikke ved den første på dansegulvet. Så endte det altid med, at jeg kom for sent, og det blev aldrig til noget alligevel. Så derfor nød jeg det enormt, da der kom den tid, hvor kvinder kunne gå hen og byde en mand op,
Og der kan man også sige, jamen så er jeg så ligesom begyndt at nyde lidt af det feminine princip. Tænk, hvad er det spændende, der er en, der vil danse med mig. Og omvendt, så er kvinderne jo ved at ville være aktive. Jeg kunne godt tænke mig at danse med ham eller ham, og så tager de initiativ og går derhen. Så det var bare lige for at belyse lidt med det maskuline og det feminine princip. Han siger, den maskuline pol er polen for udsendelse af energi, og den feminine pol det er polen for modtagelsesenergi. Men jeg forstår godt spørgsmålet, for jeg har holdt foredrag mange, mange forskellige steder, og haft spørgetimer mange forskellige steder. Og næsten hver eneste gang det spørgsmål kommer op, så er folk meget sikre på, at de har skiftet køn. Så går man til en klærvoyant, og så får man at vide, jamen du var et mand i et tidligere liv, og så var før det liv var du kvinde, og så var du mand. Og jeg har også selv fulgt med i den her tv-serie, jeg tror han hed Rude Grant, som havde Rejse med sjælen. Og der så jeg for eksempel en, så var der en kvinde, hun lagde sig ned på briksen, og han sagde sådan lidt, så hun faldt til ro og kom i lidt trance. Hvad ser du? Ja, siger hun, jeg ser en mand. Og så beskriver hun en eller anden lille landsby i Portugal i 1700-tallet. Og så rejser de derned og kigger efter, og den beskrivelse, hun giver, passer. Og så ser hun, at det var en kirkedør, så kom de derned. Nej, der var ikke nogen kirkedør. Men så viser arkiven, at den blev muret til i 1800-tallet, så den var der i 1700-tallet. Det virkede meget overbevisende. Men jeg tror bare, den eneste fejl, det var, han spørger hende, hvad ser du? Jeg ser en mand. Så går han videre, som om, at det er hende, der har været en mand. Altså man kan for eksempel gå til en klærvoyant og så spørge, hvad har jeg været i tidligere liv? Ja, du har været en mand, og du har været en kvinde. Det må jo betyde, at hun kan tappe sig ind på mine tidligere liv. Hun kan altså, men hvorfor skulle man så også, når man kommer i den der trance, altså det er, når man kommer i regression, så er der mange, der har oplevet, at de har været det modsatte køn. Og så er spørgsmålet bare, hvordan kan man være så sikker på, at det er ens egen hjemmeside, man er gået ind på? Fordi ligesom en klærvoyant kan gå ind og se på, hvad en anden har været, hvorfor skulle man så ikke have sig selv i den tilstand? Hvis det er en kvinde, hun kan måske se, hvad hendes mand har været, eller hendes søn har været. Eller... Men det korte og det lange, det er, at Martinus har en meget logisk udviklingslære. Og den går på, hver gang man har gjort en oplevelse, hver gang man har gjort en erfaring, så har man udviklet sig. Træning og øvelse, så har man udviklet sig. Så der er ingen spring i udviklingen. Det er altså erfaring, oplevelse, træning, øvelse. Og det danner talenter, og dem kan man tage med sig fra liv til liv. Og den hele moderne forskning har vist, der er forskel på mænd og kvinder. Hvis man skulle have været i tvivl. Og der er altså en bog, som hedder Mænd er fra Mars, og kvinder er fra Venus. Og vi har set sådan en film her engang. Og så viser de sådan nogle situationer. I det her ægteskab, så siger manden sådan og sådan. Hvis manden siger sådan og sådan, så vil kvinden reagere sådan og sådan. Og hvis kvinden siger det, så vil manden reagere sådan og sådan. Og det gør de præcis, når man undersøger det. Så det vil sige, at der er altså faktisk forskel på mænd og kvinder. Og derfor kan man ikke gå fra at være en normal mand til at være en normal kvinde. Det vil ødelægge hele Martinus' udviklingslære med talentkerner og erfaringer. Det kan slet ikke stemme. Men jeg tror ikke, de lyver, de folk, der oplever det der, så er det ved en mand og en kvinde. Men det er jo en form for en trancetilstand. Og hvordan kan man være så 100% sikker på, at den situation eller den fornemmelse, man får, er ens egen? Det kan jo også, der findes jo også møder i USA, der under Vietnamkrigen drømte, at deres søn var i fare, og de kunne opleve hele den der situation. Nogle gange kan man jo godt tappe sig ind på, hvordan andre har det. Så man kan ikke skifte køn mellem to inkarnationer ifølge Martinus' udviklingslære. Og det, der i virkeligheden styrer hele spiralkredsløbet, det er, at man går fra dobbeltpolethed til enpolethed til dobbeltpolethed. Og derfor der er selvfølgelig kun ét rige i de seks rige, hvor man er enpolet, og det er i dyreriget. Og der har man altså det samme køn i hele dyreriget. Man har altså det samme køn i et helt dyrerige, og så kan man altså ikke hoppe fra det ene til det andet. Men, siger Martinus, så nu er vi ved at blive dobbeltpolet, og så er der så meget med transseksualitet, og folk får kønsskifteoperationer og sådan noget. Det er ikke, man skal så meget ind på. Men han siger, den normale poludvikling foregår ved, hvis det er en kvinde, så er den feminine pol dominerende, og så skal den maskuline pol ganske langsomt og gradvist vokse op til ligevægt. Det vil sige, at en kvinde skal bevare sit normale kønspræg frem til dobbeltpolet. Men kvinden kan eventuelt godt blive sådan lidt mere maskulin i sit udseende. Men alligevel så er det normalt, at man bevarer sit gamle kønspræg frem til dobbeltpolet. Hvis det er en mand, så dominerer den maskuline pol.
Og den maskuline pol skal helst have overtaget hele vejen op til dobbeltpolethed. Så er det muligt, at manden godt kan få sådan lidt forfinet udseende, og sådan lidt androgyn måske, men alligevel så bevarer sit normale kønspræg. Men man kan forcere den nye pol, så at den nye pol får overtaget i psyken. Og det kan for eksempel ske, hvis man prostituerer sig med sit eget køn. Eller det kan også være, hvis der er nogle kordrenge, der bliver forført af nogle præster osv., at de får, uden de egentlig selv har ønsket det, så begynder de at få seksualitet med deres eget køn. Og det er jo meget mærkeligt og sådan noget. Men hvis nu det er en mand, det er jo en meget mærkelig, underlig situation. Men det kan alligevel godt være, at det føles behageligt med en sædudløsning. Nå ja, det var alligevel lidt interessant. Og hvis de så bliver ved og ved og ved og ved, så vil sådan en mand, der er blevet forført eller har haft seksualitet med sit eget køn for penge, så vil den feminine pol blive vagt for tidligt. Og så kan man begynde at så kan den blive forceret så meget, at den får overtaget. Og så kan man så få altså typisk meget feminine mænd, og de føler sig så til sidst som kvinder i psyken. Og så kan det godt give nogle unormale ting i kropsdannelsen. Man har for eksempel undersøgt hormonkoncentrationen af østrogener og testosteroner i blodet hos mandlige homoseksuelle. Og der kan man altså se, at deres hormonspejl, deres hormonsammensætning ligger lidt imellem mænd og kvinder. Og det synes jeg er meget interessant, at man kan se i hvert fald, at psyken, den kan altså afsætte sig nogle fysiologiske og anatomiske. Og der findes, jeg tror, det er cirka 3% af børn, der fødes, de fødes med et ubestemmeligt køn, med tvivlsomt køn. Man kan ikke se, at det er en lille penis, eller det er en stor klitoris, eller er det testikler, der sidder op i bughulen. Eller er det ovarier, der kan godt komme nogle unormale ting. Og derfor kan man eventuelt blive født i en forkert krop. Martinus blev spurgt, kan man skifte køn? Så sagde Martinus nej. Men det kunne være en risiko for, at man kunne blive født i en forkert krop. Men det skyldes altså en unaturlig forcering af det nye pol, så man måske har haft flere liv. Hvis en mandlig homoseksuel har fået åbent polen for tidligt, så bliver han jo det, Martinus kalder for en feminin mand. Og det har han så beskrevet i Livets bog, bind 5, under det, han kalder for D-mennesker. Det er sådan omkring 1850-1860. Og der taler han også noget om maskuline kvinder. Og det er jo klart, at så sætter de sig virkelig efterhånden et kropsligt præg, hvis man har fået den nye pol så langt frem, at den har fået overtaget. Men jeg siger så altså, at man kan ikke gå fra at være en normal mand til en normal kvinde. Men man kan eventuelt ved en kontinueret forcering gå lidt over kønsgrænsen. Tak for interessen. Tak for i aften.